Hej Teamqueen-medlemmer, jeg hedder Michael. Og jeg hedder Gustav. Og vi er to venner, som har skabt workshoppen Coming to Your Senses, som er en træning i at lære os selv at rumme vores eget indre liv i kroppen. Og vores indre liv, kan man sige, er det eneste liv, vi har. For det er ikke noget i vores liv, der vi ikke oplever inde i kroppen på den ene eller den anden måde. Det vi har særlig meget fokus på i Coming to Your Senses, det er vores kropsfornemmelser. Grunden til, at vi har fokus på det er for det, at vi har en hypotese, som siger, at det vi mennesker er allermest bange for i vores liv, det er det at mærke vores krop. Et praktisk eksempel på det kan være en situation, hvor vi rigtig meget skælder ud af en anden mennesker. I situationen kommer vi til at opleve det som, at det er den her ydre person, som vi er bange for. Mens vi kigger nærmere på situationen, finder vi ud af, at det er de kropssensationer, der går gennem vores krop, som vi er bange for. Og for at kigge på den her typen af situation, og kigge på forskellige temaer i vores liv, såsom stagnation og commitment og vitalitet, så bruger vi meditationer, og vi bruger kropsøvelser og samtalsøvelser for at dykke ned i det her forskellige temaer. Og det vi godt kunne tænke os at få hjælp og støtte til fra jer af, er at vi gerne vil udbrede Coming to Your Senses workshop og træningen til så mange mennesker som muligt i København, omegn og sågar hele Danmark, og navnligt de mennesker, som normalt ikke har penge til at komme på personlighedsudviklingskurser, så de kan komme med gratis. Så resonerer det her med jer, så stem på os, Coming to Your Senses. Det vil blive rigtig taknemmelig for. Tak skal I have. Tak.